Vi ledere i Nordiske Medias salgsafdeling sætter mål og stiller krav til os selv. Udover en ledervision, vores destination og ledermission, vejen derhen, har vi fire grundlæggende lederværdier. Disse lederværdier er omdrejningspunktet i denne film, hvor vi fortæller, hvordan vi gerne vil efterleve dem. Men først, hvorfor har vi overhovedet lederværdier? Lederværdierne giver os noget at træffe de rigtige beslutninger ud fra, fælles mål. Mulighed for at sikre en rød tråd, der er så stærk, at kunden kan mærke det så tydeligt, at det kan ses på bundlinjen. Men hvordan ved vi i øvrigt, om lederværdierne lever? Det ved vi, når I giver os ledere feedback, både løbende og i trivselsmålingerne. Og når kunden fortæller os, hvad de synes i de årlige målinger. Endeligt får vi også en indikation gennem vores konkrete resultater. Engagement skaber vi gennem teambuilding, uddelegering og information omkring, hvad der sker af store og små ting. Vi brænder for vores arbejde og er stolte af nordiske medier. Vi samler holdet og skaber et fællesskab, der er åbent og tillidsfuldt. Svisken på disken. Vi holder alle velinformerede, og alle føler sig involveret. Vi tager helt naturligt ejerskab. Vi giver ansvar og tager det også gerne. Vi har høj moral og er et topmotiveret hold, der virkelig værdsætter, når der arbejdes på kryds og tværs. Vi går forrest, når det handler om at spille hinanden gode. Ligegyldigt hvilket hold det gælder, ledergruppe, afdeling eller tværfaglige grupper. Alle i salgsafdelingen løber mod helt overordnet fælles mål, og derfor er åbenhed og ærlighed et must. Vi skaber rammerne for, at alle kan dele deres viden på tværs og udvikle hinanden. Målene hjælper heldigvis med at tydeliggøre, hvornår vi er gode og hvornår det er på tide at gøre hinanden endnu bedre. Vi påskynder og fejrer alle de sejre, vi kan komme i nærheden af, store og små. Vi er ikke bange for at rose eller måske give et stort klap på skulderen. Det er helt okay at fremhæve succeser, også egne succeser. Under alle omstændigheder sørger vi for, at det er synligt, når målene er nået. Og det bliver de heldigvis tit, for i salgsafdelingen har vi alle viljen til at vinde.